Velkommen til podcastserien Nærdødsoplevelser og livsfortællinger. En podcast, der undersøger grænselandet mellem denne verden og den næste. Mit navn er Poul Bridgewater, og i denne episode har jeg besøg af sognepræst og dansepastor Anja Vorsø Reif. Anja, kan du begynde kort med at præsentere dig selv, dit liv, dit arbejde, og hvordan dansen er blevet en del af dig og præstegerningen? Ja, Poul, tak for at være her. Jeg måtte komme. Det kan jeg selvfølgelig godt. Jeg har været sognepræst i 15 år, og i den tid har der altid været dans med, fordi det er omkring 20 år siden, at jeg mødte dansen. Og det var som teologistuderende, at jeg mødte dansen. Og det skete sådan set helt tilfældigt, kan man sige. Så mange gode ting opstår på den måde. Så Hvordan, altså, det lyder sådan, altså, danser de meget på teologistudiet? Nej, de danser virkelig overhovedet ikke på teologistudiet. Jeg var så heldig, at jeg var nødt til at have et arbejde ved siden af, og der underviste jeg minikonfirmander. Og det var ret sjovt. Jeg har virkelig grinet meget af mig selv, fordi jeg var sådan en meget korrekt teologistuderende. Jeg var nok sådan lidt i kategorien dygtig pige, og det hele skulle bare gøres lige efter bogen og lige efter bekendelsesskrifterne. Så jeg sad faktisk, og hver gang jeg skulle forberede undervisning, så jeg kiggede i bekendelsesskrifterne, for at det skulle være sådan helt teologisk korrekt, det jeg formidlede til børnene. Så det var ligesom der, jeg var. Samtidig kan man sige, der var også nogle udfordringer i mit personlige liv, fordi på det tidspunkt havde jeg lige fået mit tredje barn, eller vi havde fået vores tredje barn, som havde vist sig at være udviklingshæmmet og ikke have noget sprog. Så jeg var også sådan lidt udfordret af det her med teologiens meget store fokus på det sproglige. Så der var en nysgerrighed over for nogle andre ting, men samtidig var jeg meget korrekt. Så havde jeg en kollega, en sognemedhjælperkollega fra en anden kirke, og hun var så sød at invitere mig til sådan en danseaften. Og jeg kan virkelig godt huske, at det gad jeg simpelthen ikke. Jeg tænkte, det lød så langhåret. Det hed Kroppens bøn i kirkens rum. Og jeg tænkte bare, okay. Jeg gjorde det simpelthen kun for at være venlig, fordi hun var enormt sød og havde hjulpet mig rigtig meget. Og så tog jeg derhen, og det var en diakon, som hedder Helle Lærke, som blev hende, der introducerede mig til dans. Hun danser stadigvæk. Meget dejlig og dygtig kvinde. Og så var jeg jo bare solgt fra første øjeblik. Det er virkelig mærkeligt. Jeg har tit undret mig over det der, jeg gik derhen så super negativ i virkeligheden. Og så var det bare, så snart vi gik i gang med at danse, så skete der bare et eller andet. Og det der skete var vel sådan, jeg har ikke en person, der normalt har sådan oplevelser af den slags, eller det havde jeg i hvert fald ikke på det tidspunkt. Men ja, det var sådan en erfaring af, at jeg pludselig kunne mærke sådan en forbindelse ned til mennesker igennem tiden, og kunne bare mærke, det her har vi altid gjort. Og nu danser jeg med alle dem, der har danset igennem tiden. Så når du siger, det er noget, vi altid har gjort, har det så været, tænker du så en sakral dans i kristne sammenhæng, eller tænker du, alle har altid danset, eller hvordan var følelsen? Jamen, det var slet ikke. Det var ikke sådan en oplevelse, der sådan havde noget, var sådan rammesat som et eller andet, at nu er det kristent, eller nu er det noget. Jeg tror, det var simpelthen bare noget generelt menneskeligt. At mennesker danser? Mennesker altid har danset, men danset ikke bare fordi, det kunne da være sjovt at danse, men danset fordi det som var et udtryk for nogle dybe ting i livet, som man havde brug for et andet sprog til simpelthen. Og at der kom dansen, eller det var så det dansen kunne, ikke? Eller det dansen kan. At den bliver et sprog for nogle større og dybere ting. Ja. Men vi har brug for at bearbejde på en eller anden måde. Og det kan man altså gøre gennem kroppen og bevægelsen. Ja, og det er jo nok rigtigt, tænker jeg, at dans i dag er ofte forbundet med ungdomsliv og musik og ham og hende ofte. Ja, præcis. Det er noget helt andet. Ja, og det er noget helt andet. Ja, det er noget helt andet. Det var det her fællesskab, det var faktisk, tror jeg også kun, vi var kvinder der,
men det var sådan en følelse af at stå i sådan en lang række af kvinder, der dansede ned igennem historien. Det var ligesom de ord, der kom på det, eller kom, som beskrev det. Og det var bare sådan, det var. Altså det kunne jeg bare mærke der, og så kunne jeg, så sad det fast. Ja. Og så kunne jeg mærke det, at da jeg så kom hjem og til mit almindelige liv, og dagen efter, så kunne jeg mærke, der var sket noget. Altså, hvis man bare skal sige det helt jordnært, så var jeg bare gladere. Altså, så var livet bare bedre. I hvert fald lige i dagene bagefter, ikke? Så jeg tænkte, det her, det er noget særligt. Ja. Og det kunne jeg ikke slippe. Nej. Men som vi så kom fra, danser de på teologistudiet. Altså, det gjorde de jo så slet ikke. Og her sad jeg, var den her meget korrekte pige, der skulle følge bekendelsesskrifterne og gøre det helt rigtigt. Og hvad så med dans? Altså, så det blev sådan 2 separate ting i lang tid, ikke? Altså, fordi så begyndte jeg jo at interessere mig for det, at danse mere og finde kurser og sådan noget. Men det var ligesom et spor i mit liv, og så var det teologiske. Et andet spor. Og det var jo sådan lidt, hvordan skulle de mødes? Men altså, det kom så, da jeg mødte det fag, der hedder praktisk teologi. Fordi der fandt jeg pludselig ud af, at der var noget, der hed kropsteologi. Altså, der var nogen, der havde tænkt over sådan noget med, altså i forbindelse selvfølgelig med gudstjenester, fordi der er vi jo til stede med kroppen og gør ting, at der var der nogen, der havde tænkt over, jamen, hvad er det kroppen og sanserne betyder? Og faktisk havde undersøgt, at rigtig mange mennesker, der går til gudstjeneste, de egentlig mest kan huske sanseindtrykkene. Altså, hvordan lugtede der, var der koldt, eller var der varmt, der var bænken hård og sådan noget. Altså, og så talte man så om de kropslige elementer i gudstjenesten. Men der var pludselig et sted, hvor jeg tænkte, okay, her bider jeg mig fast, lige her, fordi der kan jeg finde et sprog til, jeg kan begynde at snakke om, hvad var det, der skete for mig, når jeg dansede, og hvad var det, der skete for alle, der dansede, og hvad er det, der sker, altså bag om sproget, eller under sproget, eller altså igen tilbage til min udfordring med det her med, hvordan er teologi og tro og kirke for dem, der ikke har et sprog, for eksempel. Altså, går det kun igennem det, vi siger? Og det er jo det, der er meget i det lutherske, at det er det, vi siger, der hele, at ordet kommer, eller troen kommer af det, der høres, ikke? Jo, klart. Men der kom der så ligesom nogle veje ind i noget andet, og dem fulgte jeg så. Og hvordan forstår du så altså dansen, når det ikke er sprogligt? Hvad er det så, det kan? Jamen, det er jo en meget stor ting. Det er jo alt det andet, det kan. Altså, det kan udtrykke alt det, som vi præster, vi står jo og vrider vores hjerner for at udtrykke i vores prædikener. Kan udtrykke jo nogle af alle de utrolig store ting, eller alle de store ting, som vi jo egentlig taler om i kirken. Et af de måske altså bedste eksempler på det er opstandelse. Altså alle der præster, eller i hvert fald de præster, der skal prædike påskedag, står jo altid og skal ligesom prøve at sige, hvordan kan jeg snakke om det her? Hvordan kan jeg snakke det her op på en måde, så vi forstår, hvad det handler om. Og der har jeg sådan en fantastisk dans, som jeg har brugt mange gange. I forbindelse med, når jeg dansede påske som tema, og der er der en skøn dans, som jeg faktisk er lavet til sådan en suite af danse, der handler om skabelsen. Og det er den dans, der hedder Let There Be Light. Og den er lavet af en meget skøn koreograf, som har lavet mange cirkeldanse, der hedder Nanny Kloge. Og den her dans, den er ret vild, kan man sige. Ikke fordi den er svær eller noget, men man kommer op i fart, og der sker virkelig noget i kroppen for folk. Den er også sådan en lille smule fri, noget af den. Og der har jeg bare oplevet så mange gange, at når vi ligesom slutter den dans, og man står der, slutter med, at man så nærmest står i et kryds, altså armen over hovedet, fødderne ud til siden, så, så har man bare det der, så pulserer det der i kroppen, så ved man bare, det her, det er opstandelse. Altså, det er sådan her, det er. Og det er jo selvfølgelig, det er i hvert fald en erfaring, man kan få, som kommer i nærheden af det. Det er jo ikke dækkende, det er ikke det, jeg siger, men den kommer i nærheden af det.
på en helt anden måde end ord, så behøver du faktisk ikke sige noget. Og hvis du prøver at sige noget, så bliver det faktisk bare lidt mindre. Ja. Så det er det med ord. Så det er en erkendelse og en erfaring, og en kropslig erkendelse og erfaring. Ja, det bliver en erfaring. Nogle af de store ting kan simpelthen blive en erfaring. Ikke? Ja. Så der sker noget psykologisk med folk, der danser sammen. Eller hvad? Er det, danser folk alene, eller danser de sammen? Eller hvad gør dansen, når man danser alene og sammen? Ja, vi danser jo sammen. Undskyld. Vi danser sammen, og altså den dans, jeg arbejder med, foregår jo i cirkel. Så vi er altid i det her rum, hvor alle står jo i samme afstand fra centrum, fra lyset, som altid står i midten. Og så vi er et fællesskab, altid. Men derfor har man jo stadigvæk altså sin egen indre oplevelse. Så det er både og. Altså, der er både en stærk indre oplevelse. Mange har også sådan lukkede øjne, noget af tiden i hvert fald, når vi danser. Men det er jo hele tiden et konkret fællesskab samtidig. Fordi vi har i hvert fald meget af tiden hinanden i hænderne. Så ja, hvad er det, der sker? Altså, der er i hvert fald en stærk erfaring, helt konkret, af et fællesskab, der bærer en. Altså, også fordi, hvis du kommer til at måske at bevæge dig til højre, hvor du skulle have været til venstre, altså så vil cirklen jo altså korrigere dig lige så venligt, bliver du lige trukket den anden vej. Eller hvis du vil miste balancen eller noget. Der er hele tiden et fællesskab, der helt konkret, fysisk og venligt korrigerer dig. Og det bliver du simpelthen båret af. Og samtidig har du din egen indre oplevelse af det hele. Ikke? Og så er der selvfølgelig rettigheden imod lyset, altså imod centrum, imod Gud, og også imod de ord og de bønner, som vi altid har med. Så det er jo faktisk en erfaring, der foregår på alle de her planer. Altså, hvor det kan i hvert fald opleves anderledes end en sædvanlig gudstjeneste, ikke? Fordi der er det her meget stærke fællesskab, og også en meget stærk indre oplevelse, og samtidig en meget konkret rettighed imod centrum, lyset. Og hvordan er kirkerummet bygget op? Hvordan etablerer man det rum, hvor der er plads til at danse? Ja, altså det er jo sådan en udfordring i mange kirker. Altså helt konkret er jeg præst i 2 små landsbykirker, og der er jo sædvanligvis ikke så meget gulvplads, sådan der er fri. Men den ene af kirkerne, der har vi simpelthen fået fjernet det her knæfald, man sædvanligvis har rundt om alteret. Og det betyder, at der er plads til en cirkel. Vi kan være sådan op til 20 personer eller sådan noget. Så er det ved at være lidt trangt, så skal det ikke være for vildt, det vi laver. men altså, så de gudstjenester, hvor der er dans, det er gudstjenester, der er bygget helt op omkring dans. Det vil sige, der er ikke nogen elementer, hvor der ikke er dans i de gudstjenester. Det er altså simpelthen dans fra start til slut. Alt foregår enten i processionen, ned igennem kirken, eller i cirklen. Så rummet er bygget op sådan, at der er en dansemidte med lys og blomster, altså som man normalt ville have på alteret. Og så har vi simpelthen der i midten også dagens evangelium liggende. Det vil sige, de ord, som skal give dansen retning, ligger inde i midten sådan i små stykker, så man kan læse den, altså de forskellige personer, der læser de forskellige bidder, ikke? Man tager en bid hver, dem der har lyst. Og så foregår dansen simpelthen rundt om det, og der har vi også nadver, altså rundt om det her centrum af lys, blomster, ord. Så altså, hvis jeg tænker på en normal gudstjeneste, så er der en indgangsbøn og nogle salmer, en læsning, nadver, og igen altså
efter nadveren en prædiken, eller omvendt faktisk. Ja, faktisk omvendt. Ja. Hvordan, altså den der liturgi, der må være en tilsvarende liturgi, som fungerer på en anden måde. Ja, men det er der også. Altså, der er en liturgi, og den ligger fast, fordi det er vigtigt, der er en fast og en genkendelig ramme. Altså, også når man, eller i særdeleshed, når man arbejder sådan, hvad skal man sige, med spiritualitet. Altså, så er det vigtigt, at der er en god jordforbindelse, og det er der blandt andet i rammen, ikke? Så altså, gudstjenesten starter jo altid med, at vi bevæger os ind i kirken. Det er altid en procession ind. For det meste det samme skridt, sådan et helt simpelt pilgrimsskridt. Og så lander vi op i koret der, hvor cirklen så er, hvor vi står i cirkel. Og her indledes der med en bøn, og så læser vi evangeliet. Og ja, det er jo som sagt så sådan, at man tager en lille bid hver af dem, der har lyst, og så læser man det i fællesskab. Og derefter, så kommer den første dans, eller det er jo så i princippet den anden, for det første er jo, processionen er også en dans. Og der er 6 dans i alt. Og det, der måske er mest, adskiller sig mest, er jo, at der ikke er en samlet lang prædiken. Men at prædikenen opstår jo ligesom i det samspil, der kommer mellem evangeliet og de danse, vi skal danse. Og der er det så, at jeg som præst giver en lille introduktion, eller hvad man kan sige, eller peger lidt i en retning inden hver dans. Altså det vil sige, jeg sætter noget af evangeliet i forbindelse med de bevægelser, der nu er i den dans, vi skal danse. Og det er meget kort. Altså, da jeg startede det her koncept, eller hvad man kan sige, der havde jeg sådan en benspænd for mig selv, der hed 3 sætninger max. Og det er så ikke altid hold. Og det får jeg fundet lidt ud af, efterhånden som jeg er blevet mere fri i det, så har jeg fundet ud af, at der er nogle af dansene, hvor der ikke er så meget at sige, så lige pludselig kommer der noget til mig, som jeg kan mærke, det skal siges nu. Så bliver det lidt mere end 3 sætninger måske. Men det er meget vigtigt, det er ikke sådan det der med, nu har jeg stået og skrevet en hel masse ned, som jeg lige skal læse op her. Nej. Sådan er det ikke. Det skal være mere frit, og det skal netop være mere noget, der peger i en retning, sådan at den enkelte deltager nu ligesom kan lade noget altså komme til sig. Altså det er et koncept, hvor man kan sige, det ligesom er okay, at prædikenen opstår mellem mennesket og dansen, kan man sige. I det møde mellem evangeliet, dansen og det enkelte menneske, der opstår prædikenen. Og hvad med nadveren? Altså, hvordan? Ja. Jamen, nadver, det har vi så efter altså den 4. dans af vores nadverdans. Og det er også en fast dans for det meste. Det kan godt ske, at der i en eller anden særlig lejlighed sker noget andet. Men for det meste er det den samme dans, som er en dans, der hedder kalken, som er meget, meget, meget smuk og virkelig smukt udtrykker, hvad nadveren betyder. Så den danser vi stort set altid der. Og det er jo også, altså det er jo noget helt særligt at fejre nadver på den måde. Jeg har så selvfølgelig indstiftelsesordene, som man skal have, og vi bærer fadervor. Det er sådan en minimalistisk nadverritual, ikke, som man kan have, hvor man det bare fadervor og indstiftelsesordene. Men det her med, altså så lader vi brødet, det er et rigtigt brød, så man brækker et stykke af, så giver man det videre, og så giver vi det sådan, altså videre rundt til hinanden. Og kalken, så går jeg rundt med den, og så kan man døbe i den. Så alle får nadver der i cirklen, og så bagefter, og det er faktisk nok et af højdepunkterne, kan man sige, så tager vi bare hinanden i hænderne, og så gør vi cirklen lidt lille, så vi står lidt tæt, og så får vi lidt musik, og så står vi bare og vugger, lige så stille, fra side til side. Og det er helt voldsomt kraftfuldt, altså i al sin enkelhed, fordi det er jo det, nadveren er, at vi bliver et legeme, og det bliver bare en erfaring der for folk, og det er der mange, der bliver meget berørt af. Det tror jeg faktisk, vi gør alle sammen hver gang. Ja, men nogen udtrykker det også meget, ja. Og altså, man kan sige, eller det jeg tænker på, det er, oplever folk det samme, eller har de forskellige varianter af, eller det er måske dumt sagt, men jeg tænker, okay, man er inde i det her intense fællesskab, og man har en stærk oplevelse af fællesskab, og
og måske også nogle personlige erfaringer, eller hvad man kan kalde det, oplevelser. Er der nogen, der bliver klaustrofobiske af det? Er der nogen, der ligesom ikke kan rummes af det? Er der nogen, der har brug for at tale om det bagefter? Altså, det er jo helt klart, at der kan være nogen, der oplever, at det ikke er noget for dem. Altså, og det er jo selvfølgelig fuldstændig i orden, og nogen kan have brug for lige at sætte sig lidt, for eksempel, lige at trække sig lidt hen og sætte sig, og det er der jo altid rum for. Det sørger jeg selvfølgelig altid for, at folk ved, at altså, det kan være noget fysisk, eller det kan også være på en anden måde, at man får brug for lige at trække sig lidt. Der er der også simpelthen bare nogen, der ikke kommer igen, ikke? Altså, som synes, det var ikke lige noget for mig. Og det er helt klart sådan, det er. Altså, der er nogen, for hvem det her, det er det, de ikke vidste, de har manglet hele livet. Altså, det er da sådan, der er nogen, der udtrykker det, ikke? At den her gudstjenesteform, den har jeg altid længtes efter. Jeg vidste bare ikke, at det var det. Men mest oplever jeg egentlig det her med, at der er mange, der får det sådan, at de gerne vil gå derfra helt sådan stille. Altså slet ikke tale med nogen. De vil bare gerne bære det her med sig ud, og de har ikke lyst til lige at snakke der. Så der er mange, det er altid sådan lidt en udfordring, hvordan vi stopper bagefter. Vi slutter gudstjenesten. Efter nadveren er der 2 danse, og så til allersidst, så er der velsignelsen, som vi siger som fælles bøn. Og så siger jeg tak for i aften, og så er det altid, så står man der i den cirkel der, og der er ikke rigtig nogen, der har lyst til at gå. Altså, de bliver bare stående der, og alle er sådan, altså det er et særligt rum, man har fået lov til at være i, ikke? Og så er der virkelig, så sørger jeg altid for, altså dels kan man godt lige sætte sig lidt ind i kirken, har jeg også sagt til dem, hvis man lige vil sidde et øjeblik, og jeg går så ud og er ude i våbenhuset netop for, hvis der er nogen, der vil tale og sådan. Men for det meste af folk er det med den der sådan, jeg kan ikke sige andet end sådan en eller anden, altså hellig fred indeni, som mange oplever, de har bagefter. Og så vil de egentlig bare gerne gå i den stilhed og blive der. Altså hvis de har mulighed for det, ikke? Gå i fred. Ja, virkelig gå med fred. Altså, og og så er der jo også nogen, der er gode til at sætte nogle ord på det. Jeg havde en, der ikke for så længe siden sagde, altså fordi, jeg skal lige måske indskyde, at aftenen er jo ikke sådan, at vi bare mødes i kirken, og så kaster jeg folk ud i nogle danse. Det foregår sådan, at man først mødes og lærer dansene, og så spiser vi sammen, og så går vi over og har gudstjenesten bagefter i kirken. Det første, det foregår i menighedshuset, ikke? Men der er ligesom de der sådan to niveauer af det, eller hvad man kan sige. Og der var der en deltager, som ikke var kommet så mange gange, men den havde været der anden gang, eller sådan, så det er ligesom at være med i sådan troens laboratorium. Fordi det er ligesom om, at man plejer bare at høre om det. Men her der lytter vi, og så skal vi gøre noget. Og på den måde bliver det virkeligt. Og jeg kan mærke, at det gør en forskel i mit liv. Altså, som hun sagde det, ikke? Og det synes jeg virkelig elskede det der udtryk, troens laboratorium. Det er det faktisk på en måde. Og der er vel også et samspil mellem ordene, som bliver læst eller brugt, og dansen, som gør, at det er ikke alene et ordløst sammenhæng, men også bliver retningsgivende, tror jeg, eller du kalder det. Det får en retning. Ja, men det er jo de ting, der nu kommer til udtryk i den tekst, jeg har valgt til dagen, som man jo får lov til at bearbejde eller tage ind, eller hvad man skal sige, gennem kroppens bevægelser, ikke? På den måde kommer det jo meget tæt på en. Altså, og det er jo nok der laboratoriedelen kommer, ikke? Altså, så det er bogstaveligt talt inkorporering. Ja, det er virkelig inkorporering. Det er et godt ord. Ja, vi inkorporerer evangeliet her. Ja. Det lyder rigtig godt. Ja, jeg tænker, der må også være en spejleffekt. Altså ligesom i en god prædiken, så er det også sådan, så det spejler ens eget
liv, og der, hvor man står, når man pludselig kan se, at en lignelse åbner for nogle perspektiver, man ikke har set tidligere. Og det må næsten også være det samme her, at man har, altså fordi at man selv skal udtrykke det, der er i evangelieteksten gennem bevægelse, så har det mulighed for at åbne nogle nye perspektiver. Jamen, der er slet ingen grænser for, hvad det kan åbne, altså af perspektiver og altså dimensioner for mennesker, der deltager i det. Det har jeg efterhånden fundet ud af. Altså nu er jeg lidt ked af hele tiden at føre det tilbage til det praktiske, men det behøver du ikke være ked af. Men hvad kræver det af menighed og medarbejdere og rammer? Jamen, det er rigtig fint at tale om det praktiske, for noget af det, der har kunne være sværest ved det her, det er faktisk, at man kan så nærmest godt se på folk, når man fortæller, at man arbejder med dans i kirken, så kan man nærmest sådan se, der går sådan en mur ned for deres øjne, og de kan simpelthen ikke se det for sig. Altså, hvad går det ud på? Altså, det er simpelthen for mærkeligt og for abstrakt for mennesker. Så det er ligesom en af de første ting, man altid lige skal igennem, og derfor er det godt at tale om det praktiske. Altså, det kræver selvfølgelig, at man har en kirke, hvor der rent fysisk kan være plads til en cirkel. Man kan selvfølgelig godt danse i et menighedslokale, og det kan også være meget fint og hyggeligt at gøre, men altså det er jeg ikke sådan så vildt begejstret for, fordi det er det her med at gøre det i kirkerummet, som betyder noget. Altså, det betyder noget for mennesker, der også, altså, som også nogen har udtrykt det her, at jeg får lov at være i kirken for Guds ansigt, altså også med min krop. Altså, det er kæmpestort at opleve. Og det er sådan en oplevelse virkelig af accept, altså på et større plan, eller mødet med Gud, også gennem sin krop. Men så derfor kirkerummet, det er der, man skal danse, hvis man kan. Så der skal være noget plads til det. Og så, ja, hvad kræver det af medarbejderne? Det er jo det her med, om man kan være i sådan et rum. Altså, kan du være i sådan et meditativt rum? Og kan du være i et rum, hvor der er brug for stilhed? Og hvor du skal kunne mærke, hvornår du ikke lige skal, hvis du er musiker for eksempel, skramle helt vildt med dine noder, eller et eller andet. Altså, eller ligesom bare følge den rytme, der kommer i det. Ikke? Kan du være med mennesker, der har de her dybe oplevelser? Det er slet ikke alle, der kan det. Altså, jeg har oplevet nogle steder, hvor det kunne være sådan, måske kirkesangerne var bare vant til og det er helt okay, sådan kan det være i en almindelig kirke, at man kommer bare, og så synger man lige nogle salmer, og man står bare sådan lidt og kigger ud af vinduet, og så går man igen. Altså, hvor man ikke har det der, vi er fælles om det. Altså, så skal man hellere ikke bruge levende musikere. Så kan man afspille noget musik i stedet for, ikke? Fordi det har jeg efterhånden fundet ud af, altså det er det der med, kan man være i det rum? Og det er ligesom, det er ikke alle, der har lyst til at danse, så er det heller ikke alle, der kan være i det rum. Og det ved man jo ikke rigtigt, før man har prøvet det. Men altså, tit kan det være, hvis det er nogen, der altså måske selv har lidt erfaring med meditation, eller med en eller anden åndelig praksis, eller noget, så går det rigtig fint, ikke? Så det er sådan lidt speciel ting, måske. Så det er live musik, altså hvis det kan blive det? Nogle gange er det. Altså vi veksler lidt, fordi det kræver jo altid meget. Det kræver også, at jeg skal være i vildt god tid med at fortælle dem, hvad de skal spille og synge og sådan noget. Og det kræver også, at vi lige øver det. Altså vi lige mødes en dag inden og lige prøver det igennem, for der er noget med tempi og sådan noget. Samtidig er det jo totalt fedt, fordi man jo altid bare lige kan sige, kan vi lige tage den en gang til, og kan den lige blive lidt hurtigere, og kan den lige og sådan noget. Så, altså, og det er fantastisk at danse til levende musik. Altså, jeg siger også til de dejlige musikere, jeg arbejder sammen med nogle gange, at altså, de får jo ikke et mere opmærksomt publikum, end nogen, der skal danse til deres musik, fordi det er jo simpelthen, altså dans er jo, altså det er jo en kærlighedsrelation mellem rummet og musikken og dansen, ikke? Altså bevægelsen, så man får virkelig opmærksomme tilhørende, når man skal danse til det. Ja. Og så er der selvfølgelig også, altså kirketjeneren, altså i vores tilfælde spiller vores kirketjener også en stor rolle, fordi at det så laver mad til folk. Altså, det er jo ikke alle steder, man vil bygge det op omkring et måltid, men det har vi så valgt at gøre, ikke? Fordi det er jo et
giver et stort fællesskab. Jeg kan også godt se, at det giver en rigtig fin progression, at du ikke bare lander og skal danse, men at du øver dig først, og så har du lige en periode, hvor du lige kan slappe lidt af, men så er der faktisk en begivenhed, som du øver dig frem til. Ja. Altså, det giver rigtig god mening. Altså, det gør det jo, der er for og imod, ikke? Altså, der er også nogen, der har sagt, det bliver også sådan en lang aften, og jeg har nogle gange haft lyst til at komme, men så har jeg været træt fra arbejdet, så orkede jeg ikke det der, for det, altså, vi er jo sammen i 3 timer, ikke? Altså, fordi først danser vi 1 time, og så, eller lidt over 1 time, så spiser vi, og så var gudstjenesten lidt under 1 time, eller sådan noget. Så et eller andet sted. Altså, det tager jo altid noget tid, også for folk at komme fra A til B og sådan noget. Så et eller andet sted lander vi på omkring 3 timer, ikke? Og men samtidig, og for mange er det jo også sådan virkelig, altså værdifuldt, ikke? At vi har det der fællesskab. Jamen, jeg tænker også, at altså, folk går til kor i flere timer, så... Det har du ret i. Det har du ret i, og det gør de hver uge. Ja. Giver dansen en retning for menneskers trosliv over tid? Altså, kan man se en udvikling i, hvad skal man sige, folks velbefindende er nok for meget sagt, men altså, kan du se, at folks forhold til det og deres måde at tænke deres tro igennem på ændrer sig? Altså, det er der ingen tvivl om, at det kan. Altså, man kan i hvert fald sige, altså, nu kender jeg selvfølgelig mest til, hvordan det har påvirket min egen tro og danse, og andre, som også har arbejdet med dans og leder dans, har jeg talt med om det, og de oplever noget tilsvarende. Altså, da jeg fortalte om den der dygtige pige, der skulle sidde og læse den korrekte teologi og gøre tingene korrekt, det tror jeg ikke, man kan holde fast på, hvis man for alvor går i gang med en dansepraksis. Fordi altså sådan er dans ikke, vel? Altså det åbner for nogle andre ting, og der er også det der sådan helt konkrete med, vi har en cirkel, og vi antager, at vi har Gud i midten af cirklen. Altså lyset, blomsterne, ordet. Og så bevæger vi os rundt om det. Altså, og det ser ikke lige ud, hvis du står altså derovre til højre, eller hvis du står derovre til venstre. Det ser forskelligt ud. Altså, du får facetter og aspekter, ikke også, på en anden måde. Altså, og jeg tror, det betyder, at en meget sådan firkantet teologi, der holder fast på, det er sådan her, det er. Den er svær at holde fast på, eller den er svær at bevare i mødet med dansen, fordi der bliver du hele tiden udfordret, og du får hele tiden den her altså bevægelse ind, som gør, at du kan ikke stille dig stift et sted. Altså, så vil du blive udfordret på det, fordi det er ikke det, der er målet, ligesom. Altså at holde stedigt fast på et eller andet teologisk princip eller noget. Det er egentlig sjovt, ikke? At hvad skal man sige, at kristendommen ofte har overtaget altså tempelpraksis fra jødedommen med hensyn til, at der er et alter, og der er en præst, og der er en menighed, og Jesus han bevægede sig mest ud på vejene og snakkede med alle mulige og bevægede sig og, altså i andre cirkler, kan man sige, og gjorde andre ting. Og vi har så genindført en form for hierarkisk struktur med alter og prædikestol og trapper op og menighed, der tier stille. Det bryder jo måske lidt med det igen. Altså det er måske tilbage til noget et eller andet mere, ja, det ved jeg ikke. Men altså man kan i hvert fald sige om de mennesker, der danser, at de bliver mindre autoritetstro i deres teologi, eller hvad man skal sige, eller i deres tro. Altså, fordi de får jo erfaringer på en anden måde selv, og det er også det lægger op til. Og måske det også er derfor, at, altså, eller det er måske også en af grundene til, at dansen altid har været kontroversiel, fordi der er jo dans igennem kirkens historie, det der er skrevet forskellige om, ikke mindst en pragtfuld Ph.D.-afhandling, som kom for, jeg kan snart ikke huske, 5 år siden eller sådan noget, af en svensk-finsk kvinde, der hedder Laura Hellsten, som har skrevet en Ph.D.-afhandling, der hedder Through the Bone and Marrow, altså gennem marv og ben, som er et teologisk undersøgelse af dans i middelalderens Europa, i kirken, ikke? Altså kirkelig dans i middelalderens Europa, og det,
en stor del af de kilder, man har til det, handler jo netop om altså konflikter omkring dans. Altså, hvorfor man ikke ville have det der dans på den måde, eller hvorfor det var et problem, hvis der var sådan noget dans der, eller et eller andet. Ikke? Altså, men i hvert fald har dansen altid været der, men jeg tror, at noget af det problematiske ved den er, at den gør simpelthen, det er ikke så nemt at holde styr på folk, der danser. Nej. Altså, de gør så deres egne erfaringer. Og hvis man ikke bryder sig om det, så ja. Men der er vel heller ikke meget dans i Bibelen? Altså jo, det er der. Okay. Det vil jeg så godt lige sige. Danser de i evangelierne? Nej, der er ikke så meget i Det Nye Testamente, det er rigtigt. Der ligger det sådan lidt mere implicit. Altså, i Det Gamle Testamente er der jo meget dans. Altså, der er jeg skrev et teologisk speciale jo om dans, endte jeg jo med. Jeg blev mig fast i det der praktisk teologi og kropsteologi. Og den hedder Hvorfor danser visdommen, var titlen på det. En undersøgelse af teologiske religiøse erfaringspotentialer i dans og bevægelse, kaldte jeg det. Altså, hvorfor danser visdommen? Altså, det er jo fordi, der i Ordsprogenes bog, der hører vi jo visdommen tale, og der er det jo, hun præsenterer sig selv og siger, at da Gud skabte verden, der var hun ved Guds side, og hun dansede hele tiden ved hans side, og dansede ud over den hvide jord og glædede sig over menneskene. Nej, det er smukt. Er det så smukt? Det er også noget, selvfølgelig et yndlingssted, det er klart, ikke? Ja. Men det, der er ret fantastisk og sjovt ved det er, at da man så skulle lave en mere, altså uden det skal blive alt for langt, så læste jeg en af de teoretikere, jeg læste, der skulle skrive det specielt, det var en, der sagde, det du ser, når du fortolker Bibelen, altså når du er forsker, for eksempel sidder og arbejder med Bibelen, de ting, du får øje på, de er... de afspejler din egen kropslige praksis. Det vil sige, hvis du kun sidder ved et skrivebord, så er du meget svært ved at få øje på, at der er dans i teksterne, eller bevægelse overhovedet i teksterne. og det var sådan ret sjovt, fordi det fandt jeg sådan et fantastisk eksempel på, at da man så, i de gamle oversættelser, der er der i den her oversættelse af Ordsprogenes bog, der er det jo bare visdom danser. Altså, men det er jo altid sådan på hebraisk, der er der sammenfald mellem ordet for at danse og glæde sig. Altså fordi, jamen det var naturligt at danse, når man glædede sig. Altså det er det samme, ikke? Nå, men det gjorde jo så, at da man skulle lave en mere sådan nudansk oversættelse, hvad tror du så visdom gjorde? Hun dansede ikke, hun glædede sig bare. Ja. Så hun sad bare pænt og ordentligt stille på sin stol og glædede sig sammen med Gud, ikke? Og det var virkelig sjovt, og der kunne man jo virkelig se det der, ja, fordi vi er ikke en dansende kultur, altså, og bibelforskere og bibeloversættere er nok ikke altså, dem, der danser allermest, eller hvad skal vi sige. Det var sådan et meget konkret eksempel på, at det er rigtigt, at det er hendes teori. Hun var jo et selv danser og religionsforsker. Men, og det tænkte jeg også, altså, hvis visdom er en hund, og det naturlige spørgsmål er der hanner, der danser? Er der mænd, der danser? Ja, det er der i hvert fald. Altså, Kong David er jo et godt eksempel. Altså, han er jo... det er jo, da arken bliver båret ind i Jerusalem, eller, der danser han jo for Herrens ansigt. Der er jo en fantastisk beskrivelse i Det Gamle Testamente af, at han er nærmest nøgen, ikke? Den stort set nøgne konge i en linnet efod, altså det her lille lændeklæde. Han danser jo simpelthen, og det er sådan en dans... de verber, der bliver brugt, og så indikerer det sådan en meget kraftfuld dans med spring og hop, og altså han danser for Herren. Yeah. Og det er simpelthen heller ikke alle, der kan lide det. Altså hende, han skal giftes med, Michael hedder hun vist. Hun var, altså der er sådan noget om, hvordan hun virkelig, det synes hun simpelthen, han gjorde sig selv til grin. Det er springfyr. Men så er det også bare, han siger, det er simpelthen, det vil han overhovedet ikke, altså han vil slet ikke forholde sig til det der, fordi han dansede for Herrens ansigt, ikke? Og så er der jo også bare i salmernes bog, altså flere steder, hvor der står, altså der står, at man skal lovprise Herren med sang, og man skal lovprise ham med pauker og med fløjter, og sørme også med dans, står der. Ja. Og det har vi så bare lige glemt. Altså, vi har taget alt det andet, det er fint. Pauker og det hele, det kan vi godt, men ikke dans. Nej, sjovt. Og det er der også, altså... Og er der også altså, en tendens til, at der er flere kvinder, der forsker i dans, og flere kvinder, der danser i virkelig sammenhæng? Ja, altså, det er der nok, ja. Der er mange steder, hvor der mest kommer kvinder og danser, men
det er ikke nødvendigvis altså sådan det er. Altså, jeg synes faktisk, at vi har stort set altid os mandlige dansere til dansegudstjenesterne. Altså kvinderne er overtal, men måske en tredjedel af mænd. Eller sådan. Nå, det er alligevel pænt. Ja, det synes jeg også, det er. Og det er faktisk også vokset her i løbet af de seneste år, vil jeg sige. Men altså, der er måske noget, hvor at kvinder jo gennem det liv, vi har som kvinder med vores krop, altså får en mere naturlig adgang, også igennem altså menstruation og graviditet og børnefødsler og amning og alle de her ting, der bliver vi ligesom tvunget til at forholde os til vores krop og den cyklus og sådan noget, på en helt anden konkret måde, end mænd gør jo. Altså, så måske kvinder har bare en mere naturlig adgang til det. Ja, der er måske også noget at gøre med det oprør, som er muligt for kvinder i et hierarkisk system med mænd, der styrer det, at det er en af måderne, hvorpå at man kan kommentere eller komplementere et skriftligt, juridisk, hierarkisk system på, fordi på den måde så bliver der altså også en kønsdimension der. Ja. Jamen helt sikkert, helt sikkert. Det er rigtig godt set, det er det. Det er sådan en kvindelig græsrodsting der. Og nu er det jo ikke, altså i vores kirke er det jo ikke mere sådan. Altså der er det jo ikke mændene, der sidder på kagen. Altså der er jo flest kvindelige præster, tror jeg nærmest. Men samtidig kan man jo godt sige, at mændene har jo bare, eller kvinderne måske i nogen grad har overtaget, altså den maskulin praksis i hvert fald, altså meget det intellektuelle, hvis man taler om altså maskulint og feminint som sådan. Måde. På den traditionelle måde. På den ja, eller som altså som forskellige dimensioner, ikke også i os. Ja. Men det er der helt klart noget. Men samtidig vil jeg også lige sige i forhold til mænd, der så danser. Altså der ligger jo så også en eller anden ny måde at give det maskuline en ny tydning på, ikke? Altså i det, at du sagtens kan være altså en mand og danse, ikke? Ja. Altså at det ikke bare er noget kun for kvinder. Altså, og du kan sagtens give en dans et maskulint præg. Altså man kan tydeligt mærke forskellen, når der sådan er stærke maskuline dansere med i gruppen. Altså det giver noget helt andet. Ja. Så der ligger jo også et oprør mod en eller anden hvad skal vi sige, altså konform maskulinitet i det, ikke? Jo. Okay, vi er en menighed, der gerne vil i gang med det her. Hvad gør vi så? Ja, hvad gør vi så? Det er jo, da jeg har lavet dansegudstjenester i 8 år, tror jeg. Ja, 8 år må det være. Og jeg kan huske de første gange, jeg havde altså sådan gennemført sådan en aften der tænkte jeg, det var sådan en eller anden ekstrem sport for præster, jeg havde opfundet her. Fordi det var faktisk meget krævende. Nu havde jeg jo selv arbejdet med dans og taget en danselederuddannelse, og jeg havde noget erfaring, ikke? Og jeg havde også været præst nogle år, men alligevel, det var meget at skulle på en aften, ikke? Først skulle jeg instruere i danse, og så skulle jeg over til gudstjenesten, og så skulle jeg ligesom have det bundet sammen med evangeliet, og så skulle jeg, og det hele, der var ligesom mig til det hele. Så det er bare for at sige, altså det er en krævende ting at kaste sig ud i. Det, som jeg nogle gange råder folk til, hvis de gerne vil, det er at prøve at finde en danseleder at samarbejde med måske i starten, fordi der er faktisk, altså der er en del mennesker, der arbejder med cirkeldans, og mange af dem er sådan i de mere måske New Age-agtige alternative miljøer, men mange af dem vil faktisk rigtig gerne ind og arbejde i kirken også. Så hvis man er en præst, der kunne have lyst til at arbejde med den form, men måske ikke lige selv har sådan en stor danserfaring, så kan man jo prøve at se, om man kan finde en danseleder. Og så kunne man starte et samarbejde. Så kunne man sige, at det skal handle om det her. Jeg har det her evangelium, jeg kunne tænke mig, det skulle handle om. Ja, påske og forår eller andet eller noget. Har du nogle danse, der går egne sig til det? Det har de helt sikkert. Og så kan man ligesom lave et samarbejde på den måde, så at man både, altså så man er 2 om det. Det kan være en rigtig god måde at starte det på. Fordi der er mange, der gerne vil.
Og hvis man som præst ligesom tænker, nu skal det jo ikke blive for New Age-agtigt eller et eller andet, altså så er det jo en selv, der ligesom så har altså den forkyndende del af det. Ikke? Og så er det er jo ikke sådan noget, man behøver at bekymre sig om på den måde. Vel? Så det kan være en måde at gøre det på. Altså ellers så skal man jo så selvfølgelig gå den der vej, hvor man selv går i gang med at tilegne sig altså noget viden og nogle evner inden for dans. Og det kan jo så måske tage lidt længere tid. Altså der er jo masser af forskellige kurser, når man begynder sådan at lede i den verden, så er der jo en del. Meget af det er i udlandet, rigtig meget i Sverige. Og så begynder vi jo også ligesom at prøve at lave noget herhjemme. Altså dels har jeg jo selvfølgelig de dansegudstjenester, jeg holder, hvor man altid kan komme, hvis man vil have noget inspiration. Men ellers så begynder vi også at vi har lavet et netværk under FUV, der hedder Nye Veje for Krop og Ånd, som både beskæftiger sig med yoga, meditation og dans. FUV. Det er Folkekirkens Center for Uddannelse og Viden. Så det vil de fleste, der arbejder i Folkekirken, de vil kende til det. Ja, okay. Og altså vi har den første netværksdag, den ligger her den 9. juni, hvor alle, der arbejder i kirken, kan tilmelde sig. Og hvis man er frivillig, kan man jo også gå igennem sin kirke, hvis man er frivillig i en kirke. Og så skal jeg faktisk også holde sådan nogle inspirationsdage eller under FUV også i efteråret, som kun kommer til at handle om dans. Fordi de har oplevet, at der er flere, der sådan har efterspurgt det. At folk gerne vil begynde at lære noget om det. Så vi har jo sådan et eller andet, jeg går med alle sådan nogle tanker om, hvordan kan vi begynde at uddanne nogen til det her mere, ikke? Altså, for det behøver jo ikke være nogle vanskelige ting. Altså, det behøver ikke være svære danse eller noget, der er smadret kompliceret. Man kan starte i det helt enkle. Vi har fokuseret meget på folkekirken. Jeg tænker, okay, men altså, har du erfaringer med former for sakraldans uden for folkekirkens regi? Altså man kan sige, stort set alle de steder, hvor jeg har lært noget, har været uden for folkekirkens regi. Det har jo været hos forskellige mennesker. Altså for eksempel nu vi talte, inden vi startede optagelsen her, talte vi om forbindelsen til Findhorn, som er et spirituelt fællesskab i Skotland. Og der har jeg været at danse. Det er jo så bare mennesker, der har sådan lidt bredere forståelse af åndelighed. Ikke nødvendigvis kun det kristne. Og mange af de steder, hvor jeg har taget forskellige kurser, er ikke sådan kun specifikt kristne, eller det er spirituelle mennesker, sådan mere i bred forstand. Og så er det jo så min egen ligesom tolkning af dansene, der så giver det den kristne dimension for den med ind i det. Så det meste dans foregår sådan set jo uden for folkekirken. Ja. Og der kan man finde rigtig, rigtig meget, hvis man søger på sakraldans, eller sacred dance, eller sakralatans. Så er der rigtig mange muligheder. Men du har også selv kurser i det, ikke? Eller skal... jeg udover det, jeg laver i kirken, så har jeg for første gang sat en ugeretræte sammen. Det er ikke sådan lige rundt om hjørnet. Det er i den skønne del af Sverige, der hedder Värmland. Fordi det har jeg en særlig tilknytning til. Og der laver jeg her i juni i uge 26 en danseretræte på 5 dage, hvor vi skal fordybe os i emnet træer. Og helt specifikt så kalder jeg den for træer fra ender og elver til Edens have. Fordi jeg også har en fascination af Tolkiens univers og hans trævæsener. Fra ender og elver til Edens have. Ja, så vi kommer rundt omkring nogle af alle de træer, der er i Tolkiens mytologiske univers, og så selvfølgelig de træer, der er i Bibelen. Fra livets træ og kundskabens træ og korsets træ og vintræet selvfølgelig. Ja. Ej, det lyder spændende. Det tror jeg også, det bliver. Det er i uge 26, og man kan bare tage fat i mig, hvis man vil høre mere. Anja, tusind tak, fordi du vil dele dine erfaringer og refleksioner. Og jeg tror, det er rigtig vigtigt at se de her måder, at folkekirken kan udvikle sig på. Så vi både har sprog, men også andre sprog. Dansens sprog, musikkens sprog, måske også meditationssprog, for ikke at snakke om healing. Og tak til dig, der lyttede med.
Du kan finde denne podcast og meget mere på hjemmesiden healinghelp.dk.